Det her er altså min video, der handler om toensspaltning i byg. Det er en biologiklasse, som har sået byg med 2 genetiske varianter. De har grøn og hvid og høj og lav. De sår i alt 90 frø, hvoraf de kun 87 af dem de spirer. De har lavet en hypotese til deres forsøg, som lyder, at plantevarianterne de udspaltes i forholdet 9:3 til 3:1. Og til den har de også lavet en alternativ hypotese, som lyder, at plantevarianterne ikke udspaltes i forholdet 9:3 til 3:1. De har så lavet en tabel her, hvor de har opskrevet observationerne, de har fundet fra deres forsøg, og så har de udregnet de forventede værdier nedenunder. De er så nået frem til den konklusion, at hypotesen den holder stik, altså den kan ikke forkastes, så at byggene den spirer som den forventede fordeling. For at undersøge klassens konklusion, der har jeg lavet et krydsningsskema, hvor jeg har opskrevet genotyper for de muligheder, der nu har været for at Og hvis man kigger i krydsningsskemaet nedenunder, der har jeg givet genotyperne farver på. Alle dem, der er mørkegrønne, det er de bygkorn, som bliver grønne og høje, har fænotypen grønne og høje. Og de mørkeblå, det er dem, som er grønne og lave. Og de pinke, det er dem, som er hvide og høje. Og den sidste, den røde, det er den, som er hvid og lav. Ud fra mit krydsningsskema, der kan jeg se, at der i alt er 16 forskellige muligheder, hvordan de kan komme til at se ud rent genotypemæssigt, eller hvad man kan kalde det. Og så er de også i deres forsøg kommet frem til nogle forventede værdier, som vi så heroppe i tabellen. Og dem har de udregnet ved at bruge de her 16 muligheder. Hvis jeg kigger på min udregning, jeg har lavet hernede. Vi siger, at der var for eksempel 3 af de mørkeblå oppe i skemaet, oppe i krydsningsskemaet. Så de har divideret de 3 af dem, de var jo så for eksempel grønne og lavt byg. Det var så de 3 ud af de 16. Og så i alt så var der 87 frø i det hele, som spirede. Så de har ganget med 87, og så har de fået 16,31. Og det stemmer også med den, der heroppe hedder høje og hvide, at deres forventede værdi er 16,31. Nu har jeg kigget lidt på, om deres udregninger til de forventede værdier har været okay gode, så der ikke er sket nogen regnefejl. Nu vil jeg kigge lidt på, om deres konklusion nu også passer. Så det har jeg lavet en goodness of fit test, hvor jeg har opskrevet fast deres nulhypotese, at plantevarianterne udspaltes i forholdet 9:3 til 3:1. Og så har jeg opskrevet de observerede værdier her, som vi så for skemaet, og jeg har skrevet de forventede værdier ned, også op for skemaet, og så har jeg valgt et signifikansniveau på ca. 5%. Og ud af det, der har jeg fået den her graf, hvor man kan se, at der er sådan en lille gråt område hernede, og her der har vi så en stiplet linje. Det gælder, at når den grønne, hvis den her blå streg står inde i det grå område, så kan man forkaste hypotesen. Så er den ikke længere sandsynlig, og det er ikke længere noget, man kan tro på. Men i det her tilfælde, der er den blå streg langt væk fra det grå område. Og man kan også se, hvis man kigger herop på værdierne, at key-anteststørrelsen den ligger langt under den kritiske værdi. Og til og med så er der også kun 3 frihedsgrader. Så deres konklusion, eller man må kunne konkludere, at deres konklusion til deres forsøg er rigtig nok, og deres hypotese holder stik, at plantevarianterne de udspalter sig i forholdet 9:3 til 3:1, og at der ikke er nødvendigt for dem at benytte deres alternative hypotese, da deres konklusion er rigtig, og de lykkes med deres forsøg.